har tegnet hele mit liv, og som udgangspunkt i alt, hvad jeg laver, så starter det altid med, at jeg tegner, både når jeg skriver og når jeg instruerer, i form af at storyboarde og visualisere episoder og scener i de ting og universer, som jeg arbejder med. Jeg er John Ken Mortensen. Jeg er tegner og forfatter og instruktør, sådan ordnet kunstner. Jeg er en følsom mand, som ikke rigtig kan tage særlig mange ting seriøst, hvilket gør, at jeg håber, der optræder en del humor i mine værker. Og så foregår det hele også altid inden for et dystert univers. Sige, at jeg er vokset op med at føle tryghed i sådan det mere dystre fra popkulturen, som gyserfilm og dødsmetal, black metal og punkmusik og gyserlitteratur som H.P. Lovecraft og Stephen King. Jeg har valgt at tage 50 post-it-tegninger med for nogle år tilbage, da jeg havde et ansvarsfuldt og krævende fuldtidsarbejde og nyfødte tvillinger. Så lavede jeg sådan et lille urtehaveprojekt, hvor jeg begyndte at tegne post-it-tegninger. Det tog om sig og fik et liv på internettet og har fået udgivet 2 bøger med de her post-it-monstre. Og så synes jeg, at de kan relatere meget godt til den tilgang, som Storm P. har haft til hans flueværker. Derfor har jeg valgt at tage 50 af dem med. Og så har jeg et større værk, som er et fiktivt efterskoleportræt, hvor der er en masse børn og et billede af deres skole. Så det er sådan ligesom et værk, man kan fordybe sig lidt i, håber jeg, og kigge på i rigtig lang tid. Altså fra starten af, som barn, har jeg altid været meget fascineret af hans opfindelser, kædereaktionerne, og den humor, der ligesom har været i det, og den opfindsomhed, og også udtrykket i tegningerne. Altså godt lide, at han kan skabe enormt meget humor uden tekst. Og så senere hen som udøvende kunstner, synes jeg, det er inspirerende at se en, som også går under betegnelsen kunstner, men som altså både har det virket som skuespiller, og som bladtegner, og som billedkunstner, og alle de forskellige ting, som han ligesom bredte sig ud over. Så på den måde synes jeg, det er inspirerende at se en, der også altså kan vedligeholde sin integritet og stadigvæk bevæge sig så bredt.